yndlingskaffested er mellem jyder. Her sidder jeg ved mit kaffebord med Toriko Saksak, oversættelsen til motorsproget. Så her kan man ikke se det gamle ord, men man kan måske høre det. Det er ellers det bord, jeg plejer at sidde ved. Et herligt gammelt kogedestillationsapparat. Denne bygning er laboratorium, kontrollaboratorium for Vigo Charcuterie.